Og action. Åh, goddag og godnat herfra. Det er 12:15 om natten, så jeg må lige få min stemme som lidt nede. Jeg har lige ligget og kørt 3,5 timer American Truck Simulator. Så jeg kommer 12 videoer mere, det har jeg her. Men det er jo lørdag nat nu. Nej, det er så fredag nat. Klokken er 12:15. Jeg tænkte på lige at begynde at uploade et par stykker nu, fordi det er fredag nat. Så jeg holder mig altså ikke vågen. Jeg holder mig ikke vågen halve nat. Og jeg har lidt chokolade, det kunne jeg lige spise. Jeg kan tage en lille sæt cola mere. Ellers får jeg nok cola for i dag. Jeg tænkte på lige at smide den der orange sodavand, den har jeg. Vi kan også tage en mere cola, vi skal ikke spare på det. Lad os smide den her orange ind her. På køl. Yes. Lad os da bare lægge en cola ind også. Så har jeg da også kogt cola engang. Men yes, jeg lægger køre om American Truck Simulator. Det hjælper mig med at komme igennem i dag. Og det vil jeg også gøre i morgen. Det vil jeg gøre hele næste uge. Eller det meste af oktober. Så det bliver altså mange videoer. Det kan altså godt blive 500. Men nu er jeg ved at være sådan, gået lidt træt i det. Så også fordi jeg kører 2 gange 3,5 timer om dagen. Det er for meget. Så jeg må finde på noget andet at lave, så må jeg køre 3,5 timer højst. Yes, det gør jeg ikke lige nu, fordi der sker ikke så meget med mit truck company i spillet, hvis jeg ikke kører meget lige nu. Værsgo. Ja. Men jeg har betalt mine sidste regninger i, ja, det var så i går, det var ikke i dag. Min Netflix og Cyclops regning er betalt. Så det hele er betalt. Der er så bare ikke nogen penge tilbage. Det var sådan ligesom sidste måned. Yes, jeg fylder jo 53 år til november. Der må jeg jo se, der er nok også lavt med penge. Jamen, det bliver nok sådan resten af året, så vil du have ikke noget at gøre noget ved? Yes, jeg vil bare lige sige, at der er altså 12 videoer på vej. Det skulle bare lige være sådan en lille video her. Det er så godt. Jeg vil begynde at uploade nu her. Godt.